Hej, jeg hedder Lene Andersen. Jeg er forfatter og fremtidsforsker. Jeg har en baggrund som civiløkonom, og så studerede jeg teologi en overgang. Jeg har blandt andet skrevet nogle bøger, der hedder Både og, der handler om, hvordan vi kommer til at tænke anderledes i fremtiden på det sådan virkelig store, overordnede plan. Og så har jeg skrevet en bog, der hedder Global Gearskift, som handler om, hvordan den teknologiske udvikling gør, at vi simpelthen går op i gear i kompleksitet. Ikke blot teknologisk, men også økonomisk og for hele samfundet. Og så har jeg skrevet en bog, der hedder Danmark 2030. Og så har jeg her på det seneste lavet en bog, der hedder The Nordic Secret, som handler om, hvordan folkeoplysningen har været med til at skabe de nordiske samfund og den succes, vi har her. Det, som jeg er blevet bedt om at tale om her nu, det er et spørgsmål om, hvordan vil verden se ud, hvis man nedbrød alle grænserne, og der var fri migration kloden rundt. Og som verden den ser ud lige nu, der er en virkelig, virkelig ekstremt dårlig idé, altså, fordi det vil vi ikke kunne bære. De rigeste samfund vil blive totalt oversvømmet af fattige mennesker, og vores samfundsstruktur, retsstat, menneskerettigheder, demokrati, hele systemet vil bryde sammen. På den anden side kan man jo heller ikke forvente, at folk sidder ude i resten af verden og bare kigger ind på vores rigdom, ser alle vores reklamer, vores musikvideoer, vores popkultur, ser alle vores produkter, som de gerne vil have del i, og så ikke gør, hvad de kan for at få det samme. Der er nogen, der har udtrykt det på en meget god måde, jeg kan ikke huske, hvem det er, men at vi har givet resten af verden et vindue til vores del af verden, til Europa, til USA, men vi har ikke givet verden en dør. Og så længe der ikke er nogen dør, ja, så vil folk altså prøve at komme ind af vinduet. Og derfor så står vi med nogle gigantiske udfordringer, og helt fundamentalt, hvis man skal gøre det sådan virkelig abstrakt og kode det ned til én ting, så er det et spørgsmål om kompleksitet. Vi har nogle meget komplekse økonomier, teknologier, strukturer i vores del af verden, i Vesten, og så er der resten, hvor det ikke er blevet nær så komplekst. Kineserne begynder at hænge med, især teknologisk, men ikke hvad angår frihed og individuel udfoldelse. Rusland har været en del af den industrialisering, det slog de i stykker med kommunismen, og nu døjer de med konsekvenserne. Og så er der Latinamerika, som også nogenlunde hænger med, og så er der Afrika og resten af Asien, hvor især Indien både er demokrati og følger med i den teknologiske udvikling, og så er der sådan noget som Korea og Singapore, hvor de er fuldstændig med op i omdrejninger. Og så er der selvfølgelig Australien og New Zealand og Japan, og så på den måde har vi været hele kloden rundt. Men det er Vesten, som folk gerne vil til, og hvorfor vil de det? Ja, det er fordi, her er en masse muligheder, som der ikke rigtig er andre steder. Muligheder for, at individet kan se sig selv, skabe en bedre fremtid for sig selv. Og det er jo fordi, vi har de muligheder der, hvor vi er. Som sagt, så kan det ikke lade sig gøre, at alle 7 milliarder mennesker kommer til USA og Europa. Det er simpelthen matematisk, ja, det er måske nok matematisk muligt, men altså, der vil ikke være særlig meget plads og udfoldelse på, og vores systemer vil bryde sammen. Som sagt, man kan se på det som kompleksitet, og hvis man først ser på det som kompleksitet, så er man også nødt til at se på det fra et mere abstrakt synspunkt. Og der kan vi jo gå tilbage til vores fysikundervisning fra skolen, og de fleste kan sikkert huske det med de forbundne kar. Og det er sådan, at hvis man har 2 forbundne kar, så vil vandstanden være den samme, hvis der ikke er nogen skillelinje mellem de her 2 kar nede i bunden. Hvis man derimod sætter en prop i hernede i bunden, så der ikke er forbindelse mellem de 2 kar, så kan man godt hælde vand i det ene kar, og så bliver det ved med, og så stiger vandstanden, selvom den er den samme herovre. Man kan så også suge vand ud af det andet, og så bliver de ved med at holde den her forskel. Og hvis man så fjerner adskillelsen, ja, så vil de 2 forbundne kar gå i balance. Og sådan er det faktisk også med vores verdensøkonomi. Hvis vi sætter propper imellem de enkelte økonomier, imellem de enkelte lande, det gælder både hvad angår toldsatser og handel og varer, men det gælder selvfølgelig også især for mennesker, ja, så kan vi faktisk godt øge kompleksiteten, rigdommen, mangfoldigheden, specialiseringen i en del af økonomien, og så komme til at enten aktivt bidrage til, eller også er det bare sådan, det går, at kompleksiteten ikke stiger særlig meget de andre steder. Og så er det jo så, at vi har balladen, ikke? Fordi nu vil alle dem herovre, hvor der ikke er så meget kompleksitet, gerne herhen, hvor der er så meget kompleksitet og rigdom. Og hvad vil der så ske, hvis vi nu hæver den der bundprop ud nede i midten, den der adskillelse? Ja, i det gode scenarie, så vil det jo bare udjævne sig, og så vil vi have sådan en sådan en gennemsnit kloden rundt. Nu er det så mennesker, vi har med at gøre, og derfor så vil dem her, der har den meget høje levestandard, den høje kompleksitet og den høje rigdom, ja, de vil jo nok ikke finde sig i at gå ned i levestandard. Og så vil de se en masse nye mennesker i deres samfund, som de ikke har set før, og så vil de blive utrygge, de vil blive sure, de vil blive vrede, og så vil man lave alle mulige foranstaltninger for at få dem her ud, der kom det fattige sted fra.
Det her handler ikke kun om økonomi, det handler ikke kun om rigdom, det handler også om uddannelse. Det handler om, hvad det er for et verdensbillede, man kommer med, og hvad det er for nogle forventninger, man har til sig selv og sit samfund. Og i vores del af verden, der har vi meget høj uddannelse, vi har meget høj kulturel kapital, vi har stor indsigt i resten af verden. Der er en del mennesker i vores samfund, der godt kunne have mere, men i gennemsnit så har vi en meget høj uddannelse. Hvis vi lukker en masse mennesker ind i vores samfund, som ikke har lige så høj uddannelse, som ikke har den samme demokratiske tradition, som ikke har samme kulturelle kapital, og den kulturelle kapital, de kommer med, kommer fra en anden kulturkreds, så vil det give problemer, hvis folk, hvis strømmen kun går den ene vej, og det er der, det vil starte. Så hvad kan vi så gøre ved det? Ja, vi må jo så på anden vis se at få udjævnet de her uligheder ude i verden, og det bedste vil selvfølgelig være, hvis resten af verden kommer op på vores niveau, hvad angår rigdom, kulturel kompleksitet, demokratisk dannelse, engagement i civilsamfund, evnen til at skabe bæredygtige løsninger, evnen til at indgå i en global økonomi, og der har vi simpelthen et globalt problem. Så kan man sige, hvem skal løse det? Personligt vil jeg sige, at det er også med de fleste ressourcer, der hænger på den, fordi vi har været igennem den her udvikling før. Vi har skabt de uddannelsesinstitutioner, de dannelsesinstitutioner, de biblioteker, teatre, public service tv, folkeskoler, ungdomsskoler, efterskoler, folkehøjskoler, aftenskoler, alle de steder, hvor vi går hen og bliver klogere i løbet af livet. Og de institutioner, dem er vi nødt til at eksportere, og vi er nødt til at gøre det aktivt, vi er nødt til at ville det, og vi er nødt til at putte tid og energi og ressourcer i det. Hvis vi gør det, så kan vi begynde at lempe på de her grænser, der er mellem landene, og så kan vi have større migration mellem landene, uden at det giver problemer. Det vil gøre, at de folk, der rent faktisk flytter sig, de vil have bedre og lettere ved at blive en del af det samfund, de kommer til, og det går begge veje. Altså mange af de mennesker, der flytter fra Vesten og ud i resten af verden, integrerer sig jo ikke lige frem i de steder, hvor de kommer hen heller, fordi man simpelthen ikke har de kulturelle koder, og man heller vil noget andet. Man er vant til nogle andre ting, og derfor bliver man ikke en del af lokalsamfundet, der hvor man flytter hen. Så det er noget, vi mennesker har enormt vanskeligt ved, det er at flytte et andet sted hen og blive en fuldgyldig del af det sted, vi flytter hen til. Og det skal vi bare tage som det er en kvalitet ved os i virkeligheden, at vi holder det, vi kommer fra, at vi holder det, vi har med os. Så der er ikke noget galt i det, det er faktisk rigtig, rigtig godt. Men det er en udfordring, når vi har stor økonomisk ulighed, og en masse mennesker gerne vil have del i den samme økonomiske velstand, og når vi så ikke har nogle ordentlige døre, folk kan gå igennem, men kun har de her vinduer, som folk kan forsøge at kravle igennem, eller i den sammenhæng et Middelhav, som de prøver at krydse i gummibåde. Og det er ikke nogen holdbar situation. Det er det ikke for Europa, og det er det ikke for Afrika, Asien og resten af verden heller. Så der ligger en opgave på os, og den handler simpelthen om at skabe økonomisk, ikke nødvendigvis lighed, men i hvert fald lige muligheder kloden rundt. Og en af de ting, jeg tror, vi skal være meget opmærksomme på, det er, at vi i Vesten, altså vi har jo sendt vores musikvideoer ud, vi har sendt vores reklamer ud i verden. Folk har siddet og set det på deres mobiltelefoner og på deres iPads og på deres computere hele kloden rundt. Og det vil sige, at folk får et fortegnet billede af, ikke blot hvad det er, vi har i Vesten, men også hvordan vi fik det. Og jeg tror også, der er mange af os, der selv har glemt, hvordan vi fik det. Fordi hvis man kun ser vores reklamer, vores musikvideoer og vores spillefilm for den sags skyld, så ser det ud, som om vi alle sammen er rige, som om vi alle sammen har nogle meget, meget rene hjem, som om vi alle sammen har velfriserede børn, som om vi alle sammen spiser den rigtige mad til morgenmad, som om vi alle sammen har et stort hus og en stor bil. Og det har vi jo ikke. Så det er den ene fejlfortolkning af, hvad det er, vi har i Vesten. Den anden er, at vi viser ikke historien om, hvordan vi kom hertil. Vi viser ikke vores tipoldeforældres historie. Vi viser ikke, hvor fattige de var. Vi viser ikke, hvor hårdt de kæmpede for at gå fra at være små fattige husmænd i et feudalsamfund til at blive i vores generation første generations akademikere eller håndværkere eller noget i den retning. Så der er en historie om os selv, som vi ikke har fortalt resten af verden. Vi har simpelthen ikke fortalt, hvordan vi skabte den rigdom, vi har. Og i det, der ligger selvfølgelig også en koloniseringshistorie. Der er mange af de rigdom, vi har. Vi har snuppet i resten af verden, uden at betale for det. Og der kunne man godt måske også kræve af os, der har så meget, at vi betaler noget af den regning tilbage. Det gør vi så også i form af ulandsbistand, men det vil hjælpe meget mere, hvis vi i stedet for købte produkter, som der har taget tid at lave. Det er sådan, at hvis man køber produkter, der har taget tid at lave, ja, så bliver befolkningen engageret i deres egen økonomi, og det betyder også, at magthaverne, pengene går udenom magthaverne, de går direkte ned i lommerne på de folk, der producerer noget. Man kan godt give ulandsbistand til
nationalstater til magthavere, så kan de putte på pengene i egen lomme. Men hvis man siger, at vi køber kun ting, der har taget tid at lave, så er de nødt til at involvere deres befolkninger i økonomien. Og der kunne vi blive meget skarpere. Vi kunne simpelthen prioritere anderledes, når vi sender penge ud i verden. Ikke i form af ulandsprojekter, men simpelthen i form af ulands indkøb af produkter, der har taget tid at lave. Så der kunne vi starte, og så ville vi også være med til at bygge lokale økonomier op. Så kunne vi så hjælpe dem med bistand til at skabe andelsforetagender, så folk rent faktisk selv ejede deres produktionsmidler. Vi kunne også bidrage til at skabe højskoler. Der er mange ting, vi kunne bidrage til derude. Men vi er nødt til at tænke om, og vi er nødt til at tænke globalt. Og hvis man kigger på politik, sådan som det ser ud i øjeblikket, så er det ikke der, det peger hen. Men det kan vi jo så som befolkninger selv vælge at gøre. Vi har adgang til internettet, vi har adgang til sociale medier, der går kloden rundt, og vi har adgang til at engagere os globalt. Og så har vi også adgang til at møde resten af verden, uden rent faktisk at bevæge os derud. Og det er jo faktisk, det er vi den første generation, der har haft mulighed for, og det giver en masse muligheder, som vi slet ikke udnytter. Der bliver delt alt for mange kattevideoer og bageopskrifter på internettet i forhold til, hvad vi kunne skabe af både velstand og social retfærdighed og kulturel kapital kloden rundt. Så med disse ord, så vil jeg så sige, at der ligger en opgave på os alle sammen. Der ligger muligheder for os alle sammen, og vi kan alle sammen engagere os i, at det bliver en bæredygtig, nogenlunde ligestillet, kulturelt beriget klode, som vi lever på. Og så kan vi jo også bidrage til at skabe bæredygtige løsninger i fællesskab, så vi har både et klima og et miljø, der er værd at leve i for kommende generationer.